lige skudt til en krondyr. Men når jeg er løbet, så skal jeg lige have fat i en svejsug. Men vi venter lige til solen er slut. Der kom lige herhen på sporet. Der kom der lige 10 krondyr, hvor de lige stoppede op, og jeg så kunne skyde en af de bæreste. Skyde til en af de bæreste. Så det bliver spændende at se, om vi kan finde dem. Det tror jeg. Det håber jeg. Nu er vi altså efter den, han skulle på med i Schweiz. Nu må vi se. Her finder vi blod på en gren, så det er en rigtig dyr, vi er efter. Nu er vi gået et par hundrede meter mere, og her finder vi mere blod. Der er blod. Så det er den rigtige dyr stadigvæk, okay, det bliver spændende. Det er lige med at få den med. Det er helt hårdt. Svejshundeføreren markerer af jord, så hvis han hunden taber på sporet, så kan han gå tilbage, når han får en død, når han har haft dyret. De har fundet fedt, en spidshund. Super dygtig hundearbejde. Dygtig. Fedt. Hunden sidder lidt tilbage på bladet, men dyret er forendt, da vi finder det. Men den er nok gået lidt over en kilometer. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.